عشان الاسبوع عشان الموز على تشوف في شيء اشتغل بقى تجلس تشوف القهوة اللي عملت تفعل مرة ثانية Best way. Sierra. Raúl era best man. Hej, det er godt. Har I fortrudt det? Kan du få 250 gram? Ja, Så går du og kvitterer? Kvitterer? Ja. I er godt med nu? Ja. Ja. Så lige have lidt roligt. Som du sagde, jeg er roligt. Tag stille og roligt. Ja, stille og roligt. Nyd det. Ja. Og har tre til. Kun vand. Kun vand. Han tager cola. Nej, han kan ikke grille det. Men jeg tror, han er cola, det der, jeg tror, brus inde i det. Jamen, vand også, du vil se, det hjælper ikke. Jo, det hjælper lige, mens du drikker det. Åh, det er dejligt, men så kommer den bare igen. Nej, cola, der er sukker i. Så er lige så godt blive i smerten. Ej, det går med vand. En hel øjne fuld. Vi skal ikke give op. Vi kæmper.